Det gik med dommerne. Ja, så er vi her igen. Har vi været væk? Hej. Spørgsmål. Prøv at smage med en tomat. Nu vil jeg ikke have hvilke tomater. Nej, jeg vil ikke Du har været dommer. Kim, er du ikke så? Jo, jeg er rigtig så. Giv en tomat. Men jeg skal ikke have nogen du skal have en tomat. Okay, jeg har fået en tomat. Tak. Hvordan synes I så om med dommerne? Har der været nogen? Om der har været nogen? Ja, der har løbet en hver gang. Hvorhen? Der er fandme ikke nogen af dem, der har løbet. Det var skide snyd. Det var det, der var snyd. Det var det, vi tabte på. De var 7 på banen, og vi var kun 6, og Vi siger, tabte vi på dommerne. udskifter. Okay. Og ham lortdommeren, det er gjorde vi tabt. Ham derovre. Så I mener, Kan det du er dreje snyd? kameraet? Det er ham. Det kan jeg godt. Kan du godt lige filme Ja, ham? filmer ham lige. Det gør jeg lige. Ja, hvis der er nogen, der står lugter han. isbjørne pis, så er det ham. Okay. Jeg står lige der. Jeg har også godt lige Orken sidder der, hvis der. Han er god målmand. tror Han ikke, er jeg nede kan med en rød trøje. Der. Han har lige vundet en tomat, fordi han griber skide godt. Se der. Jo. Årets målmand. Årets måned, det er der. Ja, så. Og så der var han igen, så har jeg spillet i kampen. Hører du stemmer nu? Men jeg bliver altså Hvad siger nødt de? til, Siger dommerne og lort i lommen. jeg bliver nødt til at sige tak for det. Den gang. Skal vi hjem igen? Skal ikke hjem nu. Kommer mor nu? Tak skal I have.